Løg. Mig og Hugo vil også en challenge. Vi skal finde noget til hinanden hernede med Lucilla, min mors butik. Hun vil virkelig være glad ved at sige alle sammen. Prøv at komme ned, hvis det var. Okay, jeg skal finde et outfit til Marco, han skal finde et til mig. Men jeg tror, jeg skal overhøre Florent, fordi det ved jeg, det ser fedt ud sammen. Lige at se sådan helt imens vi tog tøj, så tog jeg de her par jeans til Marco. De er virkelig fede. Og så den her Ralph Lauren t-shirt. De her bukser, de vil være gode. Det bliver dem. Så finder vi den. Vi så finder en sådan hårddelen af det. Jeg tænker lidt. Den her. Den foran. Det er sygt fint. Så har han god dør. Så skal vi så til det sidste. Den her. Den her. Den foran. Og så den her. De her nye bukser. Så vil han have vise Hugo nu, og så vil jeg se hans setup. Hvis det ikke nu har helt sæt med, så valgte jeg den her til Hugo som t-shirt, og så de her par bukser her. Helt nye, lige kommer han ud. Og sådan her en Florent trøje. Så vil vi skifte, og så vil vi vise det til jer. Mens Marco skifter sit tøj, så skal jeg bare sige, hvis I synes noget af det her tøj er virkelig fedt, så skal I bare komme forbi Grenåvej 32 i Randers. Og de er altid klar på at hjælpe. Og husk at like, subscribe og skriv hvad for et outfit I synes der er fedest. Nu er Marco snart ved at være færdig med outfittet. Kommer du ud? Det er fedt. Jeg synes, det er fint. Kan du godt lide det, eller? Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er fint. Vil du rate det fra 1 til 10? Jeg vil 8,5. Nu prøver vi at se Hugos. Hugo, han er ved at skifte om til det outfit, jeg gav ham. Så vil jeg bare sige, hvis I synes, det outfit, der var fedt, som Hugo gav mig, så skriv I 1. Hvis I synes, det outfit, der var fedest, det som jeg gav Hugo, så skriv I 2. Så vil vi gerne se, hvem der får flest kommentarer. Jeg er klar til at se Hugos outfit. Og her han kommer. Og det her, det er uden strøgen på. 7. Nej, 7,5. Bare sige en ting. Husk at like og subscribe. Det er dejligt med ting, der er flot for det er, at hvis du leder efter en blød trøje, ja, så får du i hvert fald det. Kommer han? Og det er med trøjen på. Det er nok en... Hvad synes du der? 8,5. Det er fint. Altså, hvad skal jeg, siger jeg så? Så skal jeg Du rate skal det. rate det. Rate det? Rate. Ja, det hedder rate. Hugo, du er klar den 10'er. Marco, du er klar den 10'er. Det der, det kunne ikke være sat sammen federe. Tak. Altså, det er virkelig flot. Og jeg tænker også, at de ikke rare på, Hugo. Jo, meget. Marco, dine er da også bløde, er de ikke? Jo. Mega sejt. Og en ting jeg har at sige, hvis I gerne vil se det igen, så bare like. Nå, det er en god idé.